Gekko, kom nu. Kom nu, Oscar. Har du fundet noget? Jeg bliver jo nødt til at købe en ny bikini, fordi at den, jeg har, er for lille. Og så er det bare vigtigt, at jeg ser godt ud. Altså. Ja. Skal jeg også puste den? Ja. Ej, jeg har taget den af. Hun er den sygeste shopper, og nu forstår jeg, hvorfor hun kan være 4 timer på shopping i Fields. Altså, hun kan være en time om at finde en bikini i LaLandia. Åh, oh, Jesus Christ. Vi lærer aldrig at svømme med det her tøj. Nej. Vi står 3 mennesker og venter. Det kan jeg jo ligeglade med. Nej, hun skal lige finde ud af, hvad for en. Hun smiler en gang imellem op til os. Og kigger, nej, ikke den. Skal jeg den? Ej, jeg kan simpelthen ikke holde ud. Hun er 100 år om det, Lego, mand. Ja, det er forfærdeligt. Hvorfor er det vejen med den, hun havde? Den er for lille, for hvis hun hopper en gang i vandet, så hopper vorterne udenfor. Den er ikke stor nok, så hun er nødt til at have en anden. Stephanie er altid lang tid om alting, men selv når det er tøj, det skal være perfekt. Er den her ikke bedre? Den er også bedre. Den er også større. Den er så god. Og hvis du hopper i vandet, så falder den ikke af. Sidder fast. Ja, og den er også binder farve. Den er rigtig god. Skal ind og ud igen. Kom så. Det ender sgu med mor, og hun skrider hjem. Come on. I like the color, fordi at jeg ser brun ud og lækker, og den sidder pænt. Og man tænker, i LaLandia kan man jo ikke finde noget, som er sådan der babe-agtig. Men det kunne man godt.